Vi skal jo klart have dem op mod hegnet. Det er der, vi står. Vi kan ikke nå, vi har dem bag os. Fordi hvis det nu bliver modvind, så blæser det jo bare... Ja, altså de der stroboskop kan jo ligge nede på stien der. Ja, det er det. Og der har vi jo det der hegn, hvor man kan sådan sætte den ind, ikke? Ja. Kæft, man. Det er næsten ligesom da man var lille med kanonslag. Ja. Mødes vi her. Ja. Bare blevet vokset, ikke? Ja. Så kan du tage ned til, bare sådan noget, der springer nu. Ja, det er jo papir over hele livet. Nå, skal jeg bare ligge ned her? Den af. Der er dejligt vindstille også. Gammel skade. Bang! Nå, det er det der med, den ser lidt orange ud, ikke? Jo, og omvendt også. Den ser lidt lilla ud med den anden der. BB Sydvest. Lul. Kan man holde den i hånden? Nu var der mulighed. Kæft, der næppe. Ja. Kan du sagtens. Ligesom det gode gamle billede af fluen der. Ja. Den har været sådan stor. Hold med tryk på den alligevel. Ja. Det er det. Prøv lidt til den. Hvis den stopper til sidst, ikke? Ja. Ja. Hvor blev jeg af? Jamen, vi kan se det på videoen.